Hej alle sammen. Det er Magnus fra Sølund Drifting. Håber I kom godt over julen. Vi vil prøve noget nyt, i stedet for at det bare er et opslag på Instagram eller Facebook. Så vi begynder på YouTube. Laver en serie, der hedder Fra Rookie til Semi-Pro. Jeg har lagt lidt op derinde før med noget simracing og noget. Så det kan I jo også gå ind og tjekke ud, hvis det er. Men der kommer en serie inden længe, hvor vi render og skruer i BMW'en. Og den første video, jeg vil lægge ud, det er projekt bagenden. Det er en timelapse, fordi vi skal lige ind i det og sådan noget, inden vi begynder på det her snakken her. Det er sådan lige lidt med, hvordan man lige skal sætte det op og sådan nogle ting. Så det skal vi lige ind i. Men vi glæder os til at komme i gang. Håber I vil følge med. Og så bare nyde det. Tag godt imod det. Vi lægger meget tid i det. Og vi er rigtig glade for, at vores sponsorer, det er dem, der gør, så det kan lade sig gøre det hele. Så I må have et godt nytår, og vi ses i det nye år.